okay. Ja, vi får en melding om, at en beruset mand skulle ligge tæt nede på kanalen. Jeg ved ikke, om han er tæt på at falde i vand, men han sidder i hvert fald sådan, at hvis han skulle falde helt i søvn eller falde bagover, så kunne han godt risikere at blive i vand. Vågn lige op en gang. Hallo? Politiet? Hallo? Det er politiet? Hej? Er du der? Det er en af okay. De tre musketerer. Er du okay? Ja. Ja, lige op og stå. Det er politiet. Vågn lige op en gang. Ja, det gør lidt naller. Så? Op og stå, kom. Vupti. Er du der? Hold da. Altså, han er overskægget det hele. Du er til kludefest. Vi skal lige have dig vågen. Ja, ja. Kan du lige gå 10 meter, så du lige vågner op? Vi tager kontakt til ham og prøver i første omgang at se, om det ikke er noget, vi kan klare ud på stedet. Det vil sige, at vi prøver at få ham op og stå på benene. Se, om vi kan få lidt liv i ham. Er du der? For helvede. Ja, du skal lige vågne lidt op. Ja, det gør lidt ondt. Sådan. Kom nu lige op og stå. Op og stå, kom. Er du vågen nu? Vi forsøger med det, vi kalder smertepåvirkning, ligesom at se, om han reagerer på smerte. Og det gør han, fordi at han begynder at pive lidt, når vi tager fat i ham. Og det er selvfølgelig et tegn til os om, at han godt er lidt ved bevidsthed, at vi godt kan klare den selv derfra. Det gør lidt ondt, det er rigtigt. Jamen, du skal jo lige vågne op. Er du der? Og for helvede! Ja, det gør nemt. Er du der? Ja, jeg er der. Men så åbne lige øjnene, så vi kan se det. Jeg er der åben. Kan vi lige gå hen til bilen, så du bare lige viser, at du er nogenlunde i stand til at klare dig selv. Lige hen, frem og tilbage. Åh, du er ved at være der. Prøv at se, du sad og sov på den der. Du kunne næsten have faldet i vandet. Ej, kom. Det er ikke, det er ikke, det er ikke, jeg sover over. Er det personerne? Åh, for helvede! 1904. Det var næsten. Har du noget med dit navn på? Har du en tegner på? Nej, hej. Nej, men kan du ikke lige fortælle mig det? 1904. Og hvad med jer? Prøv nu lige at vågne op, mand. Det kører jo helt i tomgang lige nu. For helvede! Jeg er virkelig ondt nu, jeg er 9 år. Det gør virkelig nas. Så er det rigtig nas, eller? Ja, det gør virkelig ondt. Okay, fra 1 til 10. 10 til 10. 10. Det er max, jo. Det gør virkelig nas. Men i bund og grund, så er det jo lidt sørgeligt, at han er så fuld, at han ikke kan tage vare på sig selv. Men så alligevel, mens vi står med ham, så er det jo lidt svært at holde smil tilbage, fordi han svarer alligevel lidt i øst, når vi spørger i vest, og jeg tror et eller andet sted alligevel godt, han er klar over, hvad der sker, fordi man kan se, at han gør det med et smil på læben. Ja. Hvad er det, du vil have? Bare det sidste fire. Kom nu, for sas er det også, mand. Det er det, man. Ja, og det har du heller ikke haft tid til. Nej. 19. april. Ja. Ja, det har vi jo fået en gang. Det er det sidste fire, vi er ude efter. Ja, men det ender med, at han griner lidt af os, og vi griner lidt af ham, og så vurderer vi til allersidst, at han godt selv kan gå væk dernede fra. Hjælp lige dig selv lidt også. Åh, han har aldrig gået så hurtigt, som han gør nu. Stationen vores beruser, naboløs. Ham og vi havde fået hældt tilbage på flasken, og han havde født 1904. Altså 1904. Han kunne ikke huske de sidste fire. Vi følte sig, at de to der. Den ene kunne lige gå zigzag på sig. Jeg har fået slikker, så jeg har ikke været væk fra kæsten. Stationen, ja, han er på vej videre ud. Han har fundet hans kammerat. Ja, altså, han skal ud og finde de sidste to musketerer. Okay.